Hej og velkommen til 6464. Velkommen tilbage til Hotellet. Hotel Lila. Vi er nede i hulen, hvor I forlod jer sidst. Hvor I forlod jer, ikke dig. Hør, vi er nede i hulen, okay? Vi fik skaffet en masse ore. Ja, vi... Mener jeg da. Godt nok. Men vi fik godt nok ikke skaffet nogen diamanter, men det kan vi vente med. Jo, vi tog det andet. Oh. Men det var på grund af, at vi fik lavet en timelapse i stedet for. Ja. Jeg det viste, eller hvad hedder det, jeg havde afinstalleret Fraps for at prøve at se om den der bug med, hvis jeg laggede, så skruede den op eller ned på farten i videoen til at forsvinde. Jeg tror måske en duer. Jeg er ikke helt sikker. Jeg ved, hvad det hedder. Der er i hvert fald en zombie. Jeg vil gerne have et eventyr. Jeg må da springe ned. Ned. Au! Jeg tror, du bliver gang nu. Ah! Røg, du skal bare springe ned til en zombie. Røg! Hvad? Ask. It's raining zombies. Halleluja, it's raining. Nå, hvor meget kul har vi? 11. Kom og eller det. Vi tager lidt mere. Det er normalt lige pludselig, Miki. Har du sat et waypoint ved vores ø? Sø? Ø! Øen! Ja, ja, jeg har bare ikke sat det på selve øen, men jeg har sat det min vej ud. Okay, det er fint. Så dem vi kan finde tilbage igen, fordi mine forsvinder jo. Nej, endelig tilbage til en hurtig crafting-metode. Og nu er jeg i loftet. Jeg er i loftet. Jeg ja. Se. Har det her? Ja, det har vi. Ja. Og så bare... Nå, det er sgu ikke noget. Okay. Nå skal vi også lige skrive. Okay. Så. Du må nok heller vise vej. Jeg sætter fart op til os. Vi skulle forekrave os. Den var der mod waypointet. Ellers var der en vej herovre, kan jeg se. Ja. Oh. Oj, pas på! Puha. Det var lige lovligt til at gå. Nå. Men når jeg kommer op til overfladen, så tænker jeg vel, at vi skal begynde at udvikle et design til hotellet. Ja. Eller i hvert fald begynde at udvide øen. Ja. Skal jeg lige blive på noget. Det er den vej der. Okay, så er der vist ikke så meget andet at gøre, end bare fortsætte den op. Plus, det kan være, at vi støder på den flere år. Så lad os speed på, mens vi gør det her. Vel. Vil du gøre det? Ja, ikke så meget. Det vil lige min pickaxe. Hvad er din pickaxe altid mindst brugt? Det ved jeg ikke. Men vi skal i hvert fald også tale The Nether på et eller andet tidspunkt, og få skaffet os noget kvarts. Skal vi ikke? Jo.
Okay, så skal vi lidt mod venstre igen. Basket. Jeg har ikke noget 3, har du noget 3? Ja. Yeah. Okay, godt. Måske burde vi lave en jernbegægse ud af det så. Prøv at holde den her, så prøv at spytte den ud til mig. Ah, der kom den. Så. Måske burde. Ja, okay, så lad os starte med stenpickaxe. Men det er fordi jern holder jo lidt længere, og når vi ikke har så meget træ, så... Så vi har ikke noget jern. Jo, jeg har masser af jern. Plus du har noget liggende dernede. Ja. Dernede. Ja. Men jeg synes, vi skal spare på jern. Okay. Det er bare fordi, det ikke holder så længe. Så behold lige der to pinde dernede. I et tilfælde af, at vi skulle tørre for den her også. Hvis jeg udlægger plumpingtæblet, så kan du prøve videre. Okay, så længe mod venstre, sagde du. Hvis jeg ikke havde holdt shit der, der kan jeg lige tilfælde, at det kan bruges senere. Eller en pønt eller sådan noget. Okay, så det er en hule det her. Og mere laver jeg her. Stiller han det her? Hey, der er min her. Ja, det er også noget af det første, vi fandt det i gravet. Og jeg tror, jeg kan se noget lys, som stammer fra Aarhus Bakker. Så skal vi altså den vej. Nej. Ah, her er den. Så er det bare op her. Ja, lige der lidt. Nu skal jeg bunde der. Hvor? Der? Okay, lad os lige få lavet en vej deroppe. Wow. Og jeg er som sædvanlig retarderet trapper. Okay, så er det i hvert fald. Der kommer til at dræne sulten, når vi kommer op. Og det er ved at blive aften heroppe. Faktisk er det nat heroppe. Men så vidt jeg husker, fik vi da oplyst Drejøen temmelig meget. Ja. Ja. Undskyld. Mad. Ja. Åh, der er i hvert fald noget hvide, der er gode. Så noget rigtig mad kan vi da få nu. Ja. Okay. Jeg har ikke nogen seng. Nej. Men jeg har tråd til at lave sengen. Jeg har et stykke tråd her. Jeg skal lige bruge noget træ. Jeg kan ikke vise det. Okay. Alle de skovle. Nå, det vil jeg ikke gøre. Jeg har ikke set på det. Åh, der kom. Skal vi ikke tænke? Åh, okay. Jeg skal nok lige have noget, lave noget ud først. Skal vi ud. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nå, jeg skal bruge det på en fiskestang. Ja. Sådan der. Og hvis vi lige graver lidt i den her retning her, så kan vi få et sted at placere sengene. Har du en pickaxe? Jo, jeg har. Så hvis vi nu bare graver i en... Tak her, der og der. Okay. Så.
nogle ægge. Vi skal begynde at overveje at få smeltet nogle ting, selvfølgelig. Nej, det vil lige få det her smør og ej om. Og ind til din hundredvis af skovl. Nå. Altså, jeg skulle da grave et hul i går. Okay. Det kan jeg sgu godt være. Ja, det gør jeg. Jeg skal grave et hul i går. Og den er frisk nok, er den ikke? Mhm. Den her. Kan du se? Nu. Det er, jeg har den der. Jeg kan lige ned og se, om vi har nogle ben. Nå, altså skal vi bruge det mange gange. Åh ja, 1,5. Shit. Ja. Men vi har lige en masse af knogler. Ja, jeg vil lige lidt til nogle træer også. Det er sgu ikke godt, når vi skal bruge nogle træer på et andet tidspunkt. Okay, 27 ben her. Så det meste vi kan få, det må være 9, tror jeg. Okay, så det er vel de små, man skal bruge det på. Det er vel bedst, er det ikke? Jo. 2. 3. 2. Men jeg kan godt lide animation lige, når man... Ja, jeg kan godt lide den der lille effekt der, der kommer, når man bruger det. Og det var det. Tænk lige på, hvor meget brug vi kan få ud af det, hvis vi... Hvis det er at så vi ikke har været. Ja. Og så skal du have lige i armen. Ja. Jeg kan bare... Vi har 11 stykker frøgevider, så vi skal lige plante det i armen. Ja. Vi skal nok have lavet et eller andet sted have en farm, som ikke er på selve øen. Men den skal stadigvæk se lidt godt ud, tænker jeg. Nu ja, der er så mange skovler herinde. Der var det. Men vi starter lige her på kanten af øen. 11. 11 stykker af dem. 1, 2, 3. Løs. Ja. Ja. Sådan der. En, hvor mange var det? Hvor mange har du? 8. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sådan der. Nu må jeg lige ned og få lavet noget brød, fordi jeg er sgu tæt på at gå ned her. Du kan lige starte med det her. Ej, hvor dejligt. Det der ser lidt forkert ud. Skal vi ikke lave nogle slabs? Nogle trapper måske? Ja, det gør jeg lige nu. Okay. Hvordan skal jeg begynde at arbejde på en farm eller sådan noget? Start lige med det her. På en lidt pænere farm. Hvor er nødt til? Der var den. Ah, selvfølgelig. Fakler. Sådan der. Glimrende. Så har vi to fakler. Burde vi lave sådan en separat ø, hvor vi bare har alt det her mad, farm og træer og sådan noget på? Wow, fint, så skal vi jern. Ja, og der er noget kørende i ovnen også. Jeg tager med det der. Så jern er ikke ligefrem det, vi løber hurtigst tør. Jeg løber jo næsten. Kan du? Har du ved at sige noget? Jeg kan næsten ikke. Jeg har... Jeg synes, den er helt irriterende i dag. Ja, den er værd. Den har da været lidt sådan en rusten i stykke tid, har den ikke? Jo. Jeg tænker, at jeg går over og laver sådan en separat ø, hvor vi har farm og træer på. Så det bliver lidt sådan en lille smule. Ja, det er fint nok. Ja, det pyntede lidt. Så den der separat ø, jeg taler om det, skal den bare være derude sted, eller? Hvem er over ved den lille ø derovre?
Okay, så vi forstørrer den, og så laver vi den til... Det var fint, ja. Så jeg udvider øen derude, vores mineø, og så bliver den til farm og træfarm og alt sådan noget. Ja, fordi jeg gider ikke, at den skal være her, og så nej. Vi lige har en kro til. Ja. Og det her, det skulle være vores havn. Ja, det bliver havnen, der hvor vi modtager gæster. Ja. Så når vi lige får bygget den, så tager jeg nok lidt tid til at sige farvel. Ja. Så lidt fremdrift har vi da på lov til at lave. Kan vi ikke lige komme herover med en skov? Jo. Ja. En skov, hvor mange skal vi have med? Lad os se, vi har 117.000. Skal vi bare sige 5 milliarder? Det har vi jo 100 millioner med. Der er lidt ekstra brød. Det er faktisk lidt brød. Vi har et godt brød med dem. Smør med dem. Ja. Det vil jeg spise. Beer grills, nå. Jeg ved ikke, at jeg skal tage dem med dem. Beer grills, Phoenix Vile. Nej, det er den samme måde. Det er bare navnet, der er anderledes. Men uanset hvad, så er vi i gang herovre, og den er begyndt at blive... Så er det roligt, Fabs. Okay, jeg stopper lige optagelsen. Nej, okay, den kom igen. Ja. Her? Ja. Okay, så der er i hvert fald et eller andet at begynde på her. Så farm i den ene side og træ i den anden, vel? Skal jeg lave nogle både? Både, eller så bygger vi bare sådan en jordbro eller sådan noget fra Ølsø. Nej, det jeg sagde, jeg ikke gider at have det, så trænge. Okay, så bygger vi nogle både. Okay, vi må hellere stoppe i zonen nu, for min Fabs er sgu lidt træt nu. Skal jeg optage med mig? Nu har jeg udvidet byen, og du bygger bare nogle både, så... Ja. Se senere, Støvle. Åh, for god Minecraft-dag!